Godmorgen. Det er onsdag, og jeg er ved at fodre. Og prøv at tænke jer, at jeg kan sige, uden fake, at jeg elsker bare mit job. Hvis alle, der kender mig, de ved også, at jeg ikke kan lyve. Sandheden kommer frem. Det er også derfor, at der er nogle mennesker, de kan ikke så godt lide mig. Vi får at vide præcis, hvad jeg tænker. Og jeg elsker bare mit job. Fantastisk job. Strækker du dig lige? Hvad, Basse? Ja, du har ventet på morgenmad, ikke? Ja, det har du. Du gider ikke, at mor hun skal drikke kaffe. Nej, hun har sådan et legetøj her, på se. Det er sådan en spænd, hun kan vække mig med om morgenen. Så kan jeg eddermame komme ud af fjerne, kan jeg. Den elsker hun at kaste rundt med. Ja, sådan er heste så aktiv, og hun er mega aktiv. Love my job. Kan I have en god dag alle sammen? Husk at nyde dagen. Nyd nuet. For det er nu, I skal leve. Man ved aldrig, hvornår det er forbi. Så det er bare med at nyde det og kramme livet og dem, du har omkring dig. God dag.